Jeg er Tommy, og jeg er 67 år, og jeg er uddannet til dyrlæge. Og så er jeg amatørarkæolog, det vil sige, jeg interesserer mig for arkæologi gamle dage, uden at have nogen uddannelse eller uden at have nogen speciel viden om det. Jeg er altid interesseret mig for arkæologien, og som lille knægt, det gik rundt på markerne over det mørke Jylland og fandt flintredskaber. Men her for 15-16 år siden, der fik jeg anskaffet mig en metaldetektor og kom ud og søge efter metalgenstande. Jeg vil så være så heldig at komme ind i varmen hos Roskilde Museum og med på en masse udgravning, den første i 2006. En af de mest spændende og måske spektakulære, det var da vi i 2009 gravede heroppe bag ved Myslehøj, sidst af de store haller. Og en af de ting, som vi finder rigtig meget af, eller en del af herude i lejeområdet, det er jo mønter. Det er både arabiske mønter, det er romerske mønter, det er engelske mønter, tyske mønter, byzantinske mønter. En stor blanding af rigtig gode mønter, der viser, at lejre, det er været en højstatusplads sammen med andre pladser, for eksempel Tisø og Gudmer og sådan nogle steder. To af de mønter, vi fandt her på udgravningen, de er meget specielle og meget interessante. Den ene, det var en Tobias, min gode tætte ven fra Sverige, fandt. Det er en penny fra England, slået under Edelstand den første, der regerer fra 825 til 845. Den er så sjælden, at det er den første fundet i Skandinavien, og der findes kun et eksemplar mere, og den blev fundet i 1800-tallet og befinder sig på British Museum. Den anden mønt, det var en, jeg fandt, en Dorestad-mønt, slået under Karl den Store. Og den er specielt ved, at den er slået før møntreformen i 793. Man kendte på det tidspunkt for 10 år siden, der kom lidt flere siden, der kendte man faktisk kun 5 eksemplarer i Skandinavien, og en med en til min. Så den er også ekstremt sjælden. Så ekstremt sjældent begge mønter, og helt usandsynligt at finde dem begge to samme dag med kort afstand. Det, jeg synes er spændende, det er at finde ting, som har ligget i jorden i måske 1000-2000 år, som nogle mennesker har lavet, og som er tabt eller nedlagt, offret. Og så kommer det op i lyset igen, og det fortæller en historie. Det er vanvittigt spændende.